Så jeg vil gerne se start nummer 42, Camilla Bostrup, start nummer 43, Tine Jensen Nielsen holder klar på banen, og start nummer 44, Stine Kasse Jacobsen holder klar på opvarmning. Foregående rytter slutter med 9 fejl, her er den ene fejl på overskridelse af fejl tid, og tiden var 65,7. Undskyld, 0,37. Mine nerver. Udvendigt, udvendigt. Det er sikkert. Sådan. Udvendigt. Ikke så hurtigt, ikke så hurtigt. Sådan. Og godt. Ja. Sådan. Så er det. I'm glad. Sådan. Så vil vi gerne se start nummer 43, Tine Jensen Nielsen, start nummer 44, Stine Kasse Jacobsen holder klar på banen, og start nummer 45, Tilde Dalgaard Rasmussen holder klar for opvarmningen. Det er lidt for hektisk. Sådan. Jeg kunne sgu godt have sat af. Så snævert, men jeg har fejl.